første, det er katalog nummer 35, Dorix London, der har fået forskellige kæledyr. Så har vi katalog nummer 36, Tamarin, der har fået forskellige kæledyr. Og vi har katalog nummer 37, Misak, der har fået forskellige kæledyr. Og vi har katalog nummer 42, Ulmose Shunik Batat, der har fået forskellige kæledyr. De næste, vi skal se, det er katalog nummer 44.